Kald på den der! Rolig! Lille ryg! Kør, du er ikke presset! Fortsæt løbet! Kom igen! Fint nok, kom igen! En anden gang Rossen, hvis du går orienteret dig og ser, du har tid til at tage berøringen med den, kom igen! Altså, kom helt op på ham! Yes. Flot. Jeg vil gerne have den ud af! Kom hjælper! Kom. Godt løb! Kom igen! Fint arbejde ellers! Orienter jer! Anton helt op! Yes! Meget skidt op lige! Kigge! Yes! Lille ryg! Det er svært! Kom igen! Det er svært, Xavi! Kom hen! Yes. Kør Rossen! Xavi udad! Dæk op hernede! Hjørne! Det er dig! Kom igen! Peter! Kom! Yes! Jeg tager lige den her dommer, undskyld. Yes! Hey, ro på! Claus, kom nu! Yes! Det er en anden, der kommer og bruger sig. Jeg er ikke styr over det. Fint spil, Kolding! Husk det nu inde centralt, hvor vi gerne vil hen! Kom nu, Anton, du skal ikke stoppe op der! Flot, vi vil Luke! Ud af! Yes! Snakke! Vi er alt for kloge, det vi ikke kan få den væk derfra. Hey, Xavi, kom nu ud, Xavi! Ja, det er fint nok. Var det en svær udvæng? Nej. Du må gerne gå ind til ham. Kom, Lukas! Yes! Kom! Det er for sygt. Ja, Xavi! Godt, Xavi! Lovan, der skal vi være lidt mere klar på, at han tager det løb, ikke også? Hey, gutter! Kolding, når vi har bolden! Ikke også? Kom nu! Kanterne, I skal være derude! Marius, hvem har du? Kom, Anton! Felix, kom op og hjælp Marius, der står en derude. Yes!
videre. Kom Lukas. Ja. Følg med, Marius. Lovan møde! Lovan møde! Op igen! Hey, Rossen. Kvalitet vi laver, ikke også? Rossen. Når vi er fremme heroppe, så skal vi tilbage, ikke? Jeg er ikke bange for at trække ud. Lav noget kant på det. Kom, Charlie. Fortsæt. Læg målmanden af. Yes, kom. Jo, kom. Næste. Hey, du ser centralt. Bare nedad. Hvis vi går op. Johannes. Magne, kom ud! Kom, Matti. Kigge. Dommer, vi cykler lige. Hanson, kom. Kolding! Den går deroverfra, og den går herover. De gør sådan her, og så lykkes det. Vil I ikke godt være kommet nu med det her? Ja, så du går, men du kommer ud af. Prøv at mærke til, at jeg lige skal gå hele vejen herover. Du spreder fuldstændig forsvaret op. Det er jo første gang. Hey! Godt, Lovan! Hjælpe! Kigge! Følg nu med!
kom! Han er der nu! Ah, det er i orden! Det er i orden! Vi vender om! Kom, vend om! Johannes op! Følg du med? Yes, kom, Alvise! Ja! Noah er kald på den! Tæt, tæt! Der kommer et skidt der nu. Godt! Rossen, bare væk presset! Ud af Rossen! Ja, drenge, Hey, nu er vi ved at fange det, ikke også? Sørg nu for at komme ud ind, ikke også? Sørg nu for at rykke lidt med. Godt, Xavi. Rossen, der skal du være lidt ud af, allerede der. Når vi bliver... Ja da! Ud af! Sådan der! Kom igen, Noah! Hvad gør vi nu? Rossen! Sådan der! Ross, kom! Jeg vil gerne have dig i bund. Ja, Lukas. Og fortsæt ned, Xavi. Kom, Lukas. Han kommer bag dig, Xavi. Kom, Alvise, luk ham! Ja da! Stærk, mand! Ud af! Alvise, ud af manden, den! Vi er vant til at spille ind over centralen herude. Kom! Ja da! Op, vi starter op! Xavi ud af! Næste tid. Se lige om først. Ja, kom igen. Rossen er der. Så lille ryg. Og så er vi inde centralt. Gå ud igen. Kom, Johannes. Det er dig, Marius. Lad den komme ned. Yes. Kigge. Ja da! Kom igen. Kom Johannes, kom Det er dig. Xavi med. Det er med. Den er ude. Han har ondt i halvbenen. Ja, jeg har sagt, han skal sidde. Kom nu. Ja, og så Lukas i bund. Bare hjem, Julius. Bare lige hjem, Julius. Stærk, Lukas. Rossen. Ikke ned bag ham. Du skal bare have noget helt til rum. Hey, ikke. Ud af! Stærk, Noah. Xavi opmærksom, ikke også? Dommer, jeg skifter lige. Johannes, kom. Ja, kom. Du kommer ind lige om 6 år. Nikolaj, kig bold, ikke også, når de har den. Ja, Lukas. Kom, Marius, yes! Videre. Kig bold. Nej, hvor er det godt spil ellers. Dommer, vi skifter. Marius, kom. Rossen falder ned midt på. Anton, på toppen. Kom. Ja. Du angriber, ikke også? Kom.
i orden. Hey, følg med! Følg med! Hey, Nora, kom med der! Kig bold! Godt, kom ud, Magne. Hey, gutter, lad nu være med at spuse på den. Stå på den. Ja, Kolding, vi følger lige med. Kom, hvad kan vi nu? Hvad kan vi nu? Nico, ja, det er godt, Nico. Kom. Igen. Og retur igen. Chaui, nu er du langt nede. Kom nu. Anton, roligt! Højre! Den ramte ud. Videre, Anton! Og så er der tur. Ja, der er frispark. Ja, okay, det er ordentligt. Har du Rossen og Lundskyd? Drenge! Hold nu lige fokus på det sidste her nu, ind ad dig. Det er nok svært for os selv. Drenge, bolden aktion. Det er Nikolaj. Ja, lige ved. Ja, det er flot. Helt over, Nico. Anton,
Kom! Yes! Vil vi se på? Kigge. Yes, kom op. Yes! Tak! Op igen. Tæt på! Ja, kom. Nej, Ross. Nej, det er nej. Yes. Tæt på, hold øje. Kom på. Nej, han slår. Ja, videre Lukas. Kan du, Lukas? Yes. Lukas, er du okay? Nej, lad os blive ved ham, Oscar. Helt op på. Yes. Kom, Elvis. Yes. Ja, undskyld, Ellis. Undskyld, ikke også? Nej. Han ikke bare på. Får de ben rundt af det. Nej. Vi håndterer os, gutter. Anton, tænke. Du behøver ikke komme med der. Elvis har der. Nora, Elvis har der. Kom op. Anton, kom nu ind! Kom nu! Det var meget bedre. Jamen, hvorfor skal du have derovre? Jeg sagde, at vi skal bare ikke så gør det bedre. Ja, Noah! Kom igen, ideen var god nok, kom igen. Kom. Og du fortsætter. Dæk venstre. Yes. Kom en vis. Og så. Kom Nikolaj. Ud af, ikke indad. Ud af med den, ikke også? Kom nu. Hey, også den her. Flot. Lige op. Kom du bare sådan der. Flot. Modtag den. Og så med. Kom. Kom du selv. Giv ham det nu. Anton, fortsæt! Anton, du må skyde lige op der. Det er lige meget, der hiver. Videre. Kom nu. Anton. Du skal fortsætte der. Så fint. Kom, Nikolaj. Kom, Elvis. Kom. Kan vi snart arbejde med, jo? Gutter. Magne! Kom, det er helt godt. Der kommer en lille ryg. Sådan. Godt nu, godt at vise. Elvis. Ja, kom, han er livet. Hold nu, nu. Så her, super. Lille ryg. Flot spillet. Driv det. Flot, gutter! Den er fræk, den der. Rigtig fint træk, Rossen. Hey! Det er hele vejen herovre fra over igen, ind midt på igen. Det er flot. Nikolaj! Fantastisk spil derinde. Ja, kom. Alvise kører op. Kig bold! Yes, kom op! Højre, Anton! Godt, gutter. Stå pænt på dem.
Sådan der. Lille ryg, hop. Sådan der. Kom. Ja, fortsæt. Så er du her herude venstre. Kom her. Kigge. Anton, tag løbet. Ja, jeg kan godt se det. Kom videre. Kig på bolden, arbejde. Magne! Fortsæt, Chaui. Ja! Noah, du skal arbejde defensivt nu. Kom, træk vejret, Kolding. Træk vejret. Og Noah, tryk over. Noah, skub over for at vise der. Ja, det kunne det faktisk. Det troede jeg også lige hurtigt. Jeg ved godt, Ja da! Ud af midten! Videre, Hansen. Det er okay, bare der kan være, Hansen. Ja, bliv ved, Nikolaj. Nu er der! Kom, Noah! Og Elvis kommer. Kig ham. Elvis, det er fint. Venstre, dæk venstre. Johan, er du klar? Kom igen, Luke. Kommer på et højre kant. Yes, det er rigtig godt. Sæt i gang, Magne. Ned og hjælp. Kom. Ja. Lille ryg. Du skal hjælpe nu, Rossen. Rossen, så stille, ikke også? Så er det i bund. Ja, Noah, kom. Ja. Ja, Rossen! Gør det bræt! Ja. Hvor er det flot, gutter! Hold kæft, hvor er det flot, mand. Dejligt, gutter. Kom op, Chaui. Hansen. Velfortjent, vel. Godt arbejde. Rossen. Kom med op, Rossen. Vi er med op i siderne. Kom. Gør det færdigt nu. Luk den af. Sådan der. Den rammer. Det holder sig, Hansen. Øj! Ja, der er straffe der, ja. Anton, vil du selv sparke? Anton. Du sparker selv. Nå, hvem vil gerne sparke? Johannes får den. Anton. Godt gået ind i den, ikke op? Godt, Annie. Jeg vil også gerne sparke selv, men jeg har de sidste 4. Johannes! Rossen! Så må vi skifte lige. Rossen! Hey, Kolding! Hey, Kolding! Vi skal ikke skrue ned nu. Vi skal skrue op.
Kigge! Tjek af. Han vil selv. Kom med, tag det med. Helt central. Yes. Hansen, det er 3 minutter pause. Magne, rolig. Vise bare helt ned, så du kan modtage. Lukas er der. Yes. Og så kigger vi ud. Yes. Marty kalder. Lille ryg. Godt, det er fint. Og så driv det. Nora fremad. Hansen, kald på den her. Ja, godt lavet. Udsyn. Han er der så start nu. Ja. Flot. Dejlig bold, mand. Kom igen, hvor det kommer til, Anders. Nikolaj. Fint løb derind, Johannes. Fint løb derind. Anton. Meget tæt på, sæk. Nora, rigtig fint gået med. Alvise helt på ham. Lukas, sætter på. På. Øj. Bare kom med ud, Martin. Er du okay? Er du okay? Det er godt, Martin. Ej, Lukas! Gutter, hey! Kom nu lidt, det der! Lukas, hvad vil jeg sige til dig? Bold til dig. Det må aldrig lidt køre. Felix, hvad vil jeg sige til dig? Du skal bare tage bolden til dig, når du kommer. Skal jeg lære jer noget? Skal jeg fortælle jer, hvorfor I skal tage på? Nå, det er en ting op, men jeres krop arbejder dobbelt så meget energi for at holde varmen, når I ingen tøj er på. Og det vil sige, det er rigtigt. Og det vil sige, når I skal ind og spille lige om lidt, så har I brugt jeres energi. Yes. Men det er fordi, de ikke er på det alder endnu, hvor de skal lære de ting. Men du kan lige så godt sige det. Du skal lære det. Godt lavet! Nu har vi stået tid. Hvis du kan noget, så gør du bare. Godt spil. Ud af igen! Nico! Rigtig fint lavet, Nico. Så flot. Nikolaj, rigtig flot. En anden gang, hvis I skal gøre det super hurtigt. Venstre skøjt nu. Super flot det her. Skifter lige. Kom, Lovan. Det gør jeg, Nico bare. Det gør jeg, Lukas. Hvad blev vi enige om? Venter du til næste gang? Lokalitet! Ja, Nikolaj, mand! Kom på nu. Kig op, stikker af. Lovan, var det flot, mand! Stærk, Lovan! Hvad siger du? Anton? Nej, så løber de dybt. Nikolaj, kom over og deltage i spillet. Yes. Yes, videre. Stik af. Kom, Johannes, stik af. Lukas er der. Roligt, det er flot. Godt. Johannes, det er flot lavet. Lovan, bagved dig! Stærk, Noah. Hvad så, Philip? Jeg vil ikke vundet en med. Kom Anton! Noah møder! Yes! Stærk, Marius! Kom! Væk.
Igen var god nok. Igen var god nok, ellers. Noah her. Noah. Hanson. Og så er jeg klar til at komme fremad. Nikolaj, indad. Kom, Nikolaj. Der, yes. På! Hold på den. Ud af her. Kom. Top fart. Flot. Noah kald på den også. Ja da! Sådan! Ja, det er flot. Og så slipper du. Flot. Kom igen. Rolig. Ja da, Lukas! På plads. Kom igen, Noah, kom igen. Du har haft nogle tunge løb nu. Kom. Hopper. Næste. Godt. Og luften. Ja, det er rigtig fint. Kom, du må gerne, Johannes. Midt på Mars. Kom, 10'eren, Mars. Nej, Noah. Godt, Magnus. Hey, Mars, kom til ud af. Sådan der. Du er alene nu. Du er alene. Nu er der. Kig ud af. Sådan der. Noah. Kongebold, ikke op? Men du har lige 5-10 meter mere faktisk, hvor du bare kan løbe ind og gå større. Men fin overblik ellers. Kom igen. Nej. Ja. Dæk venstre. Ja, det er fint. Nikolaj, bund der. Følg med, Nico. Træk ind. Ja, kald på den. Og så ud af. Yes. Kom igen. Kom. Sådan der, Nico. Modsat. Retur, Marius! Jeg skal gerne med på. Jeg kan ikke skifte den her. Jeg prøver noget nyt. Det ved du godt. Ikke? Magne! Vi står 4 mand dernede, der står stille, gutter. Videre. Flot. Johannes, du skal på ham i stedet for. Og luften. Flot. Og fortsæt. Stærk, Johannes. Godt kæmpet. Frispark, yes. Så må vi skifte lige. Nico, kom. Også en midtbane. Det sagde jeg også lige til ham. Hey, kom, hold nu fast, Kolding!